Det bliver tørt med en del sol i dag, men i de sydvestlige egne dog mest skyde. Lidt til frisk nordvestlig vind med kysterne op til hård vind og ved vestkysten op til cooling. Men vinden aftager sidst på dagen. Temperaturer mellem 5 og 9 grader. Du lytter til Radio 24/7. Danmarks nyheds- og debatradio. Hør os live eller on demand på radio247.dk. Velkommen til den korte radioavis med Rasmus Bruun og Kirsten Birgit Schütz-Krets Hørsholm. Jamen, så siger han simpelthen til mig, at han ikke vil hjælpe mig. Nå. Jeg holder der i oppen, der er gået i stå, og Jeg har startkabler og det hele. Ja. Men så siger han til mig, jeg siger, kan du ikke hjælpe min gamle kone med at få gang i bilen igen? Jeg har startkabler, jeg ved godt, hvordan man bruger dem. Ja. Ved du, hvad han så siger? Nej, hvad siger han? Det vil jeg helst ikke. Altså, siger han, jeg vil helst ikke? Altså, det vil jeg helst ikke. Ikke. Eller han travlt, eller hvad? Ja, han sidder i en bil og læser avis. Og han vil ikke hjælpe dig. Og han vil ikke hjælpe mig med at starte min mop. Hvor vi hvad henne? Giver du mig? Jo, det er da helt vildt. En voksen mand? En voksen mand. Og vi er på en 10 nu, vil jeg bare lige sige. Ja. Er du klar, Kirsten? Pikita, ja. Ja. Pikita. 5. Pikita. 4. Ho, ho, ho. Klar. Hi, hi, hi. Parat. Ha, ha, skarp. Ha. Miau, miau, miau. Og nu. Live fra Radio 24/7 Studio i København. Her er den korte radioavis med Kirsten Birgit Schütz-Krets Hørsholm. Korridoren alt for objektiv. SF's formand Pia Olsen Dyhr retter nu en skarp kritik af finansminister Bjarne Corydons regnedrenge, der efter hendes mening har forholdt sig alt for objektivt til Liberal Alliances økonomiske udspil. Hun skriver i et følelsesbetonet debatindlæg i Politikken, at finansministeriet skulle have tunet regnemodellerne ind på den danske virkelighed. Den korte radioavis har spurgt ekspert i retorik Trine Nebel, hvad det mon skal betyde, og svaret er, at Pia Olsen Dyhr mener, at Bjarne Corydon burde have kaldt Liberal Alliances udspil for noget ultraliberalistisk asocialt djævelskab. Den emotionelle SF-forkvinde understreger i en kommentar til den korte radioavis, at politik aldrig har handlet om at skabe rigtige resultater. DR-speaker går ned med stress. Hver eneste søndag er det hans opgave for folk til at debattere de uaktuelle problemstillinger i DR's store søndagssatsning Arvingerne. Jeg skal jo forsøge at få folk til at relatere til de problemstillinger, der er i ugens afsnit, siger speakeren, der ønsker at være anonym til den korte radioavis. Det er dog en opgave, der er blevet for uoverkommelig for den ellers rutinerede speaker nu, hvor serien er gået hen og blevet en regulær soap opera. Jeg vidste simpelthen ikke, hvad jeg skulle sige i går, siger den nu langtidssygemeldte DR-speaker om nedsmeltningen. Jeg fik hjertebanken og diarré. Jeg sagde noget i retning af, hvad ville du gøre, hvis din hippiefar blev lam, og din bror havde først kvalt, og så derefter genoplevet din kunstnersøster på et hotelværelse? Det er der jo ingen, der kan relatere til. Altid, Kirsten. Jeg synes ikke, vi når så mange nyheder lige i den her. Det er rigtig ærgerligt. De var måske for lange. Pyt med det. Dem retter vi til. Har du haft en god weekend? Ja, altså, bortset fra det med oppen. Ja, så er det en udmærket weekend. Jeg er meget irriteret på mig selv over, at de er så lange, de nyheder nu. Ja, vi skulle have lavet dem lidt kortere. Det er jo den korte radioavis. Det er jo ikke den lange radioavis. Nej, det skulle have været kortere, skarpere og mere parate, vil jeg sige. Sådan er det. Vi retter dem til. Hvornår skal den historie om nærkvinden, der stjæler en hvid drengs krop, så komme ind? Tager vi med i næste nyhedsudsendelse, synes jeg. Ellers så kunne vi lave den til en breaking. Lad os lave det til en breaking. Men det er jo ikke en breaking. Lad os lave det til en breaking. Selvom det ikke er. Lad os lave det til en breaking. Nå. Det er vigtigt, at folk får det her ved. Fint, så er vi på med breaking news. Breaking news og den korte radioavis. Her er Kirsten Birgit Schütz-Krets Hørsholm med sidste nyt. Nære kvinde stjæler hvid drengs krop. Jeg var en sort kvinde, men jeg døde, sådan siger den lille hvide dreng Luca Railman til amerikanske Fox News. Lille Luca er i stand til detaljeret at beskrive sit tidligere liv som nære kvinden Pam Robinson. Og der er ifølge flere eksperter ingen tvivl om ægtheden af drengens historie. Men nu begynder frygten at melde sig, for kan jihadister benytte dette sjælesmuthul til at tage kontrol over vores små danske drenges kroppe? Hvis din dreng viser tegn på jihadisme, så ring straks til PET på 45 15 90 07. Personen, der tager telefonen, vil tage hånd om situationen ved i et ligegyldigt toneleje at bede om at skrive en mail. Det er godt. Så kører vi breaking news hvad sagde du? Du sagde nærekvinde. En mørk nærekvinde har overtaget en lille sort drengs krop. Ja. Det er en stensikker historie, som er breaket i USA. Ja. Drengen kan simpelthen fortælle detaljeret om sit liv som nærekvinde i Chicago. Men hvis vi kører den som breaking news, er vi så ikke nødt til at følge op på den i løbet af nyhedstimen her?
Jo, Rasmus, det er vi, og jeg er faktisk overrasket over, at du kan tage det så roligt, når du lige har fået en lille bebs. Nej, jamen det... Nej. Hvem ved, hvem der kan være inde i din lille bebs? Ja, det er vel forhåbentlig min datter, kan man sige. Ja, men hvis nære kvinden Pam Robinson kan luske sig... Hvorfor skal du sige det? Hvad? Du bliver ved med at sige nære kvinden. Kan du ikke sige afroamerikaneren? Nu er det jo den korte radioavis, det ja. Her. Ja. Og ikke den enormt lange radioavis med nej. Lange, unødvendige ord. Ja. Så kunne du sige... Den mørke pige. Ja. Hun er en mørk pige, jo. Ja, for eksempel. Så går vi på kompromis, Rasmus. Det synes jeg er fint. Men så... hvis hun kan overtage en krop, så er der jo ingen kroppe, der er sikre. Hvad hvis du lige pludselig finder ud af, at din datter er kemisk ærlig? Nej. Synes jeg, det lyder fuldstændig vanvittigt. Altså, tror du på... Men er du sikker? Nej, man kan jo aldrig være sikker. Man ved jo ikke, hvad der sker efter døden, jo, kan man sige. Så på den måde, jo, så kan jeg da godt se... Altså, jeg tror da også... Men mindre lidt... du kan stille op og sige, jeg er 100% sikker på, at det her, det ikke kan lade sig gøre, så bliver vi jo nødt til at finde ud af, where the buck ends, stops, som man siger, ja. I amerikansk journalistik. Hvem har ansvaret for vores sjæle? Hvem har ansvaret for, at vores kroppe bliver holdt fri af jihadisme? Ja. Men tror du, at hvis man som jihadist, muslimsk jihadist, dør... Ja, og dem, de dør jo til højre og venstre, for de springer jo hjem og væk sig selv i luften hver andet øjeblik. Og det er jo også gratis, hvis man kan hoppe direkte ind i et lille spædbarns krop. Ja. Det lyder lidt fantastisk, vil jeg sige. Ja, men det vil jo være et genialt krigsvåben, Rasmus. Ja, ja, det er da rigtigt. Vi bliver jo alle sammen både 75 og 80 år heroppe. Mm-hmm. Vi genbruger ikke os selv så ofte, som jihadisterne gør. Nej, de har noget kortere liv, selvfølgelig. Ja. Ja. De kan jo nå at slå... Og så hjælpe 3 gange på en livstid. Ja. I forhold til en af vores lange livstider. Hvor skal vi tage den her historie hen, så? Ja, hvem bedre at tage den til, end de klaverianter? Det er da dem, der burde vide noget om det her. Ja. Hvad, vi bliver nødt til at høre, er det alle, der bliver reinkarneret? Ja. Og bliver muslimer reinkarneret som vesterlændinge? Ja, altså hvis en nære kvinde kan hoppe ind i en lille hvid drengs krop. Så skulle der da ikke være noget til hinder for, at en jihadist også skulle komme ned i din lille Ibens krop. Nej. Det er da rigtigt. Jamen, jeg er da glad for, at du kan tage det så roligt. Det er da flot. Ja. Bare hvis vi kører den videre herfra. Jeg har fundet nummeret på forkvinden på Klaverjantforeningen. Ja, okay. Så lad os ringe til hende. Fair nok, lad os gøre det. Hvad er det nu, hun hedder? Jeg har det skrevet ned et sted. Hun hedder Birgit Bøjefris. Du tager den, Rasmus. Mm. Skal jeg nok hjælpe dig, hvis det er. Ja, goddag, Birgit. Du taler med Rasmus Broen og Kirsten Birgit Schøtz-Krets Hørsholm fra Radio 24/7. Ja, hej. Den korte radioavis. Vi ringer med... Ja, det er et lidt alternativt spørgsmål. Men jeg ved ikke, om du har set det, men der er en historie op at køre i USA lige nu, der handler om, at en sort kvinde er blevet genfødt i et lille barns krop. Er blevet genfødt som lille barn. Altså, ja. Blevet genfødt simpelthen. Ja. Og nu er spørgsmålet, Kirsten, vil du lige... Ja, jeg vil gerne tage over. Er det alle, der bliver reinkarneret? Kan det her ske for alle? Ja. Det kan det godt? Det kan det godt. Det kan det godt. Vi kan bare ikke huske det. Men drengen her kan jo huske det. Ja, men normalt kan vi ikke huske det. Så vi går altså med nogle latente gamle sjæle inden i os? Vi er jo én sjæl, der inkarnerer i forskellige oplevelser på jorden for at lære noget. Så hvis man for eksempel dør som jihadist, så er der altså ikke noget til hinder for, at ens sjæl kan hoppe ned i et nyt menneskes krop? Men det er jo sjælen er jo evig. Ja, så det sker. Ja. Det sker hver gang. Det er et svært spørgsmål hver gang, ja, men jeg kan ikke sige, hvornår. Nej. Men der er jo ikke nogen sådan at sige, at er der 14 dage efter, man er død, så genopstår man. Sådan er det jo ikke. Men kan man gøre noget, hvis man for eksempel lige har fået en lille bebs, for at sikre sig, at der ikke hopper en jihadist ned i kroppen på den bebs? Eller at det sker det allerede inden fødslen? Jamen, sjælen hører jo med til kroppen. Sjælen inkarnerer jo i kroppen. Men den har vel haft en anden krop før? Ja, det er jo det, den har. Okay, men den hopper altså på tværs af landegrænser og alting?
Nej, sådan er det ikke helt. For den bliver tiltrukket af nogle bestemte kvaliteter, som den selv har brug for, som den selv indeholder, og som den selv har brug for at få udviklet noget af, altså i en mere kærlig retning. Men må jeg lige hoppe så, ind? Må jeg lige stille et spørgsmål så? Fordi jeg synes, du sagde også, at vi er én sjæl. Ja. Så det er ikke en masse forskellige sjæle? Du er én sjæl. Uanset hvor mange liv, du har levet, så er det stadigvæk den samme, kan man sige, element af din sjæl, der er. Og jeg er én sjæl. Så vi er ikke alle én sjæl? Vi er to forskellige sjæle, så? Ja, på den måde kan man godt sige, vi er to forskellige sjæle, ja. Nå, okay. Det er godt, når vi når længere ud i de højere niveauer, at vi bliver ellers så tænker jeg, der var nemlig en nyhed i, hvis vi kun var én sjæl. Så ville jeg synes, så kunne vi køre det som en nyhed, nemlig. Men der er altså ikke noget, man kan gøre for at hindre, at nogen sjæle tager bolig i en krop? Jamen, det jeg tror, du tænker på lige nu, det er det, der vil kaldes en besættelse, som er noget andet. Mm. Okay. En besættelse er, når et andet sjæl overtager den krop og den sjæl, som for eksempel du har, ikke? Ja, okay. Så hvis en jihadist dør, så bliver han genfødt i en anden krop, uanset hvad? Ja. Så siger vi tak herindefra, du må have en fortsat god dag. Ja, tak for det. Hej. Ja, velkommen, hej. Jamen, kan du selv se, Rasmus? Ja, det må jeg sige. Ingen kan vide sig sikker. Ingen kan vide sig sikker. Og højst sandsynligt er lille Iben en jihadist. Ej, det er jo ikke højst sandsynligt. Din lille beps. Jo. Ej, det er ikke højst sandsynligt, men der er en overhængende fare for det. Ja. Altså, ifølge clairvoyante kan vi jo sige, at der er overhængende. Kan du lige få det med i nyheden så? Jeg siger, dit barn højst sandsynligt jihadist. Dit barn kan være jihadist. Kan vi ikke holde den til det? Så er der nyt i sagen om jihadister i vores børns kroppe. Ja. De danske sjælevogtere, de klaverjante, har ikke tænkt sig at gøre noget som helst for at sørge for, at afdøde jihadister tager boliger i vores børn. De kan vel ikke gøre noget? Nej, men det siger hun jo også. I et interview til den korte radioavis siger formanden for klaverjanteforeningen, der er ikke noget at gøre, det må vi bare leve med. Ja. Ja, det... Så hold skarpt øje med dine børn. Hvordan i alverden får du gjort det her til sådan en nyhed? Det er jo rent faktisk en... Altså, hvis man tror på... på clairvoyante, eller hvis man tror på sjæle... Ja. Jamen, så er det jo... Men du har jo lige fået klokkeklart bevis på den lille hvide dreng, der har næret kvinden inde i sig over for USA. Han kan jo huske det hele. Og hvem siger ikke, at vi alle sammen går rundt som sådan en Manchurian Candidate? En hvad? En Manchurian Candidate. Hvad er det? Kender du ikke udtrykket en Manchurian Candidate? Nej. En Manchurian Candidate... Jamen, det er du ikke, at du gentager det. En Manchurian Candidate er sådan en, som underbevidst er en latent spion, eller en latent dræber, som intet ved om det, men pludselig kommer der en trigger. Og den trigger gør, at du pludselig myrder nogen. Nå. Så for eksempel, hvis dit trigger point nu var Bayern Leverkusen. Ja. Hvis, når du hørte det ord, så fik du... Så tænkte du, nu skal jeg slå Helle Thorning-Schmidt ihjel. Ja. Og du vidste ikke, hvorfor. Og du levede et fuldstændig almindeligt liv. Det er en form for sleeper agent. Nej, ja, det er interessant. Ja, der er jo nogen, der mener, at John Lennon... Det kunne for eksempel være det her, Allahu Akbar, som de siger. Ja. Det kunne være en... Det kunne være et trigger point. Aha, ja. Jeg må altså tage hatten af for dig, Kirsten. Jeg synes, det er imponerende, at du får gjort det her til en historie. Der er en historie alle steder, Rasmus, hvis man bare kigger længe nok. Og det er det, jeg nok skal få lært dig. Du lærer det før eller siden. Jamen, det lover jeg dig. Jamen tak for det. Vi er på om 1 minut og 15 sekunder. Hvad har vi ellers? Vi kører simpelthen med den der jihadister. Ja, så er der også den historie om, at paven, nu siger jeg, nu er det helt okay lige at vapse ind børn et par, hvis det er. Ja, den er helt klart. Og det kan jeg sgu godt forstå. Det er en historie. Alle de skrigende unger, man ser nu om dagen. Hvad med alle de der danskere, der sidder og tærer sig i helvede til en bus på vej til Prag? Hvis de har fået en ørefin en gang, så kunne det sgu være, at de kunne lære at opføre sig ordentligt. Ja, helt klart. Så nu har man altså pavens velsignelse. Det er, hvad jeg siger. Truer en chauffør på livet, fordi han beder dem om at holde op med at ryge spliffs. Ja. Men det er historien, at paven velsigner vold mod børn, ikke? Så har vi jo Martin Henriksen fra Dansk Folkeparti. Han vil nedlægge flygtningenævnet. Det må siges at være... Ja, det er vel næsten dagens største efter det her med jihadister, tror jeg. Ah. Mm. Hvad er det med ham? Hvad er det, han vil gøre? Han vil... Jamen, jeg bare nedlægge det der asylansøgers sidste mulighed for at klage over et afslag.
Ja. Vi er på om 10 sekunder nu, Kirsten. Er du klar? Har det var du, dog imponerende. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, klar, parat, skarp. Og nu, live fra Radio 24/7 Studio i København. Her er den korte radioavis med Kirsten Birgit Schütz-Krebs Hasholm. Så er der nyt i sagen om de her dister i vores børns kroppe. De danske sjælevogtere, de klaverjante, har ikke tænkt sig at gøre noget som helst for at sørge for, at afdøde jihadister tager bolig i vores børns kroppe. I et interview til den korte radioavis siger formanden for Klaverjantforeningen, Birgit Bøje, til den korte radioavis, at bare ærgerligt, der er intet at stille op. Dansk Folkeparti vil nedlægge flygtningenævnet. Dansk Folkepartis udlændingefører Martin Henriksen kan ikke forstå, hvorfor asylansøgere skal have mulighed for at anke et afslag på asyl. Han kan ikke se problemet i at fjerne den sidste klageinstans, der står imellem flygtningen på flugt fra tortur og den visse død. Det vil naturligvis forringe asylansøgers klagemuligheder, men jeg mener ikke, at det er et problem, udtaler udlændingeføreren til Berlinske. Resten af partierne på Christiansborg mener dog fortsat, at vi skal have en form for klagemyndighed, som er et helt basalt nødvendighed i et hvert demokrati. Det forstår udlændingeføreren imidlertid ikke. Hvorfor i alverden skal vi diskutere med de mennesker, spørger Martin Henriksen og slår ud med armen. Og så er der godt nyt til alle forældre med uvorne børn. Nu blåstemper pave Frans nemlig vold mod børn. Så længe man slår sit barn med en vis værdighed, har du nu pavens velsigne til at hammerløs på dine børn. Paven, der særligt elsker drengebørn, udtalte for nyligt, at så længe man ikke nedværdiger sit barn med en vattet lussing i ansigtet, så gør man faktisk barnet en tjeneste. Jeg blev nødt til at korte halvdelen af den af, Rasmus, fordi der var ikke tid. Det er ærgerligt. Det er brandærgerligt. Hvad står der her? Ja, det er jo bare en udtalelse. Efterfølgende har Vatikanets talsmand fader Thomas Rosica sagt, at hverken pavens eller Guds ord skal tages alt for bogstaveligt. Man kan jo tolke det sådan lidt efter behov, siger han, og schusser sig frem til, at paven nok mente det hele i overført betydning, og at der nok bare var tale om en åndelig lussing. Ja, det må vi tage med i en anden en. Jamen, det er da også en vattet udtalelse. Kan vi ikke bare stryge den? Er det lige meget? Den bliver da meget mere pangende, hvis vi glemmer den. Jeg så er den. Jamen, så gør vi det. Nå, men bortset for det, rigtig fint, Kirsten. Skal vi gøre mere ud af det med de jihadister der? Nu synes jeg, den er ligesom... Nej, nu har folk jo ligesom fået den advarsel, de skal have. Ja. Og jeg vil da også råde dig til lige... Det ville ikke være dårligt, hvis man kunne få sådan en 5 tegn på, at dit barn er jihadist. Den er rigtig god. Har du mulighed for lige at lave den? Hvad vil være, eller vi kan da lige lave den sammen. 5 tegn på, dit barn er jihadist. Ja. De har begyndt at få fuldskæg. Ja, det får de vel ikke bare sådan lige. Det kan man ikke vide. Ej, det ved jeg ikke, om vi skal kaste os ud af det her 5 tegn. Hvad gør så nogle af de jihadister ellers? De er meget vrede jo. Ja, de er vrede. Hvad gør de? De begynder at opføre sig utærligt. Jeg kender ikke så meget til jihadister. Vi må ringe til nogen på et tidspunkt inden i morgen. Ja, vi kører videre med historien så. Ja, det synes jeg er en glimrende historie. Ja, Rasmus, tak skal du have. Tak for rosen, Kirsten. Ja, det var da min historie. Det var da ikke din historie. Jo, men jeg havde det der med 5 punkter der. Ja, er det noget, du har lært ud på Metro Express? Nej, det er meget normalt, at man bruger det i journalistik nu, ikke? At man ligesom skal have 5 overskuelige punkter. Bum, bum. 5 korte punkter? Ja. Men jeg siger bare tak, fordi du anerkender en god idé. Jeg har faktisk en anden historie, du. Ja. Fordi efter jeg var nede og aflevere din returkommission i fredags, den du havde fået for at lave det der stykke lyd og journalistik, du kaldte Pullovergate. Ja. Som så viser rent faktisk at blive til en rigtig historie. Mm-hmm. Det er at gå ned i Pullover Factory med din Racing Green Pullover og aflevere den tilbage. Ja. Gæt hvem jeg ser, der står der på disken. Anders Samuelsen? Nej, altså, det er ikke lille Anders Samuelsen, der står. Det er et billede af Bubber. Et billede af Bubber? I en pullover. Ja. Et billede af Bubber i en pullover, ja. Hvad så? Så sagde Anders Samuelsen altså ikke den eneste, der køber ind dernede. Og jeg kunne tænke mig at vide, om Bubber han har lagt et billede op af premierpærkeren Iman. Mm. Iman Samani, som ejer forretningen.
Altså, vil du køre... Kunne Bubber dyser? Bubber, han møder jo mennesker hele tiden, og synes, de er også i så imponerende. Ja. Så han har 40.000 følgere på Instagram, har jeg set. Ja, men... Så hvorfor har Anmund lagt et billede op af ham? Det ved jeg ikke. Men, nej. Men hvorfor vil du køre mere suppe på... Fordi hvis Bubber, han kunne lade være... Ja. ...med at lægge billedet op af ham... Ja. ...så burde Anders Samuelsen ned og med mig også. Ja. Jeg kender Bubber, vi kan ringe til Bubs, hvis det er. Kender du ham? Ja. Jamen, altid også, så lad os da tale med ham. Hvad er det, han hedder rigtigt? Niels Christian Meyer. Niels Christian Meyer. Det skal du ikke gøre, lade mig med helst, Gals Bubber. Nå. Hvad fanden? Lad han på. Han tog den ikke. Ring igen. Vil ikke tale med dig? Sissel, ring til Bubs. Du har ikke gjort noget for at gøre ham sur eller noget for? Nej. Jeg kan altid med mænd. Mænd og jeg, vi går godt ud af hinanden med hinanden. Mm. Det er kvinder, du har et problem med. Der er noget med vores energier, som simpelthen går i clinch. Vi farer i clinch med hinanden. Jeg vidste ikke, du var sådan et... Men mænd har jeg tag på. Jeg vidste ikke, du var sådan et spirituelt menneske. Du taler både om klaveriante og sjæle og nu om energier. Jeg siger sgu da bare, jeg kan da ikke... Jeg er jo agnostiker. Nå. Hallo? Hej, Bubs. Det er Kisser. Hej. Hvordan går det, Kisser? Det går godt. Hvordan går det med dig? Jamen, det går godt, og tak for sidst. Ja, selv tak. 50 år gammel er du blevet. Det er sgu flot. Jamen, det er det da. Hvordan går det? Det ved jeg ikke. Det ved jeg ikke, hvor flot det er. Jeg har bare taget en dag af gangen, jo. Så det er jo hverken flot eller så værd. Bubs, jeg ringer til dig angående Pullover Factory. Ja. Fordi at jeg var nede og aflevere Rasmus Bruun, han havde lavet... Ja, det behøves vi ikke komme ind på, men han havde i hvert fald fået en pullover for at skrive en historie. Ah. Mere eller mindre. Og så var jeg nede og aflevere den pullover igen. Og ved du, hvem jeg så? Dernede, stå på disken. Nej. Dig. Det er rigtigt. Der står et billede af dig på hans bord. Det er rigtigt. Jeg har også været nede og købe en pullover. Og så siger han, en skidesød dreng faktisk, eller ung mand, må man jo hellere sige. Iman. Der har lejet en butik og taget til et eller andet sted og fået produceret en masse pullovers i præcis sådan, som han forestiller sig. Ja, ja, ja. Det er initiativ. Det er godt, Bubber, men må jeg spørge om en ting? Lagde du ham op som præmiepærker på din Instagram-side? Nej, det gjorde jeg ikke. Det gjorde jeg ikke. Hvorfor ikke? Er I gode venner, der har med dig? Nej. Altså jo, altså jeg siger, det er jo, når man bor i området, så siger man jo goddag til de lokale jo. Og han er jo en af de lokale, så selvfølgelig så siger man jo hej. Og man støtter der også en god virksomhed. Men altså lige frem, du ved, så skulle jeg også lægge polakken op, som gav mig en parkeringsbøde sidste uge. Eller som vel også er en af de lokale. Eller du tænker på integration her. Ja, det gør jeg. Eller min interkioskven, John, som står og sælger mælk og fløde, når man lige mangler det. Så kunne man blive ved. Så det gjorde du men, altså ikke. Men det er godt... Nej, hvorfor? Jamen, det, jeg spørger bare. Jeg siger, hvis du kunne dyde dig, så burde der Anders Samuelsen, som du også kunne. Er vi ude i storpolitik nu? Det kan jeg godt love dig for, Bubs. Jeg skal bare lige sige, vi er på om halvandet minut nu, Kirsten. Men Bubber, så siger vi tak for i dag. Du må endelig komme forbi til en gryderet. Det lyder lækkert. Det er godt, så tager lige en flaske med. Det er godt, så kan vi pose. Ja, det er godt, du. Hej, hej. Hej, hej. Det er sgu da meget interessant. Bare lige så jeg er helt med på historien her. Altså, hvad er det går ud på? Ja, hvis Bubber kunne dyser. Altså, skulle Anders Samuelsen have holdt sig for god ja, det skulle til han. At lave den update? Ja, det skulle han. Og der bruger du Bubber som sprængbar. Som lakmustest. Ja, fordi han er mere medielederlig, end man burde være, eller det hvad? Siger jeg ikke. Men jeg siger, at han er glad for Instagram, og han er glad for at tage billeder af ting og sager, han ser på sin vej. Mm. Og hvis man så ser en premierpærker på sin vej, kan man så ikke lige så godt tage et billede af ham. Men det siger Bubber altså ej. Det vil jeg sgu ikke. Vi er på 45 sekunder. For han har jo ret i, men han siger, så skulle jeg jo også have lagt et billede op af Indre John, der sælger mig mælk og fløde. Ja. Det er rigtigt. Har du andet på bloggen? For vi er på lige om 30 sekunder nu. Lad mig lige se. Ja, jeg har, hvad det hedder, Jens Rode. Jens Rode? Jens Rode, han er jo, han langer ud efter Inger Støjberg.
Han siger, hun er blevet radikaliseret. Jamen, skal vi ikke bare... Han har kraftedet med en værre opportunist, du, den skider ikke. Lad os holde gang i den gryde der. Den skal der altså være KI. Og så... Hvad er det, du står med der? Jeg har et telegram her. Det er noget med Thomas Skov. Ja. TV-vært for DR. Stik mig det. Åh, 5 sekunder nu. Ja, stik mig det. 4. Er det lige kommet klar ind, eller hvad? Det er lige kommet ind. Nu! Skarp! Og nu. Live fra Radio 24/7 Studio i København. Her er den korte radioavis med Kirsten Birgit Schütz-Krets Hasholm. Så er der nyt i Pullover Gate. Nu viser det sig, at Niels Christian Meyer, bedre kendt som Bubber, også er kunde i Pullover Factory, der ejer Iman Samani. Butikken, der blev kendt af Liberal Alliances Anders Samuelsen på Facebook, ytrede sin næsegrus beundring over, at en indvandrer altså var i stand til at drive en lovlydig forretning. På spørgsmålet om, hvorfor Iman Samani ikke er blevet gjort til præmieperker på Bubbers ellers meget populære Instagram-side, siger Bubber, altså, jeg har jo bare købt en enkelt pullover dernede, og ja, han er indvandrer, ham indehaveren, men så skulle jeg jo også tage et billede af ham inderen, der står nede min kiosk og sælger mig fløde, afslutter Bubber, der ellers ikke er bleg for at dokumentere sin dagligdag til offentligt skuer. Jens Rode langer ud efter ekskæresten Inger Støjberg. Hun er blevet radikaliseret, siger han. Hun er blevet ekstrem, og er ikke længere den Inger, jeg bollede med engang, siger Jens Rode, og pointerer, at det er vigtigt at kende sig selv, at have en kerne, der ikke forandrer sig. For eksempel vidste jeg, lige da jeg så, hvor stor debatten om Ingers Facebook-opslag var blevet, at det måtte jeg bare lukrere på, for sådan er jeg, og det har jeg altid været, siger Jens Rode. Inger Støjberg bekræfter over for den korte radioavis, at Jens også dengang de var kærester, var et opportunistisk røvhul. Thomas Skov udgiver bog om eget sexliv. TV-verden Thomas Skov er efter alt at dømme gået i gang med at skrive sin egen version af bogen 50 Shades of Grey. Nu skal pensionsopsparingen sikres. Den kan vel finde sin boghandel nær dig, inden længe skriver det sjove DR-ikon om et billede på sin Instagram-profil, der forestiller et Word-dokument, kun med teksten 50 Shades of Forest. Ordet forest skal i den sammenhæng forstås som skov. Og det er derfor nærliggende at tro, at den 28-årige tv-person vil skrive bogen om sig selv og sit eget sexliv. 50 Shades of Grey har dansk premiere den 12. februar, og se Thomas Skovs forløbige arbejde med den erotiske roman på hans Instagram-profil. Hvad fanden er det? Hvad for noget? Hvad er det, du stikker mig i hænderne lige inden vi skal i gang? Thomas Skov udgiver bog om eget sexliv, og så en eller anden søgt vandet historie om et billede, han har lagt op på Instagram. Er det noget, du selv har siddet og strukket sammen hjemme i journalistvuggestuen, eller hvad? På ingen måde. Sidder du og påstår, at det her det skulle være et rigtigt telegram? Det er et rigtigt telegram. Ja, altså... For noget, vi abonnerer på. Betaler vi Ritzau for den slags magtværk? Ja, det gør vi faktisk. De har været inde på hans Instagram-profil ja. Og fået en historie ud af det. Ja. Men altså, de kører den også i andre medier. Det er jeg da bedøvende ligeglad med, min fine ven. Det... Og hvad er det for nogle andre medier? Om jeg må spørge? Ja, Dagens, tror jeg. Metro Express. Ekstrabladet, hvis det også. Det BT. Var dog imponerende, Rasmus. Ja. Det var dog imponerende, at du tænker, at vi skal slås i hardcore med den slags. Jamen, det gør jeg da ikke, men jeg kan jo ikke vide. Det var et telegram. Jeg så bare noget med Thomas Skov, så tænkte jeg, det vil folk da gerne vide noget om. Thomas Skov, sådan en... Thomas Skov spiser en pindis. Thomas Skov prøver at køre en karusel. Mm. Thomas Skov åbner sin laptop. Ja, hold da kæft, det er interessant. Det er bare, det er tit, man ser sådan hvis du en gang tilstikker sådan noget her i hånden på mig, inden jeg læser nyhederne op, Rasmus, så bliver vi to alvorlige uvenner. Ja, jeg havde ikke noget bliver at kigge. Du er sgu nødt til at have en lille smule substans. Jamen, ja. Men ja, det, jeg kigger lige og læser lige igennem en anden gang, når der kommer et telegram ind. Men altså, ja. Den der Jens Rode der. Ja. Du er glad for vittighed, jo. Jeg kan bare lige til at tænke på noget. Prøv du at mundne mig op nu. Banke, banke på. Ja, hallo. Eller, hvem er det? Jens Rode. Jens Rode, hvem? Jens Rode, vi skulle være de første kærester på månen. Mm-hmm. Fanger du den? Ja, det er jo Steffen Brandt. Ja, altså... Steffen Brandts udmærkede sang. Jo, men... Fra 2008. Jens Rode. Ja.
Jens Rode. Ja. Vi skulle være. Ja. Men er det ikke sjovt? Hvad for noget? Ja, altså Jens Rode. Jens Rode, vi skulle være. Ja, det lyder... Det giver jo ikke nogen mening. Jens Rode lyder nøjagtigt ligesom jeg troede. Ja. Og det er vittigheden. Det er en vittighed. Ja. Det er en banke-banke-på-vittighed. Ja, den er altså ikke noget for mig. Nå. Okay. Jamen, det er den altså ikke, beklager. Hvad så med den her? Banke-banke-på. Hvem er det? Det er Shelly. Shelly hvem? Shelly Flammer. Hvordan så? Nu er det tilfældigvis sådan, at Thomas Koppel er en meget god ven af mig. Ja. Og det er et mesterværk, du der går grin med. Hvad er Thomas Det er jo heller ikke sjæl i flammer, det er sjæl i flammer. Men det er jo... Sjæl i flammer, det handler Thomas... jo om en oprørt sjæl. Ja. En begærlig sjæl. Mm. Det er jo ikke en person, der hedder sjæl i flammer. Nej, men det er da Kasper Winklen, der har lavet den der sjæl i flammer, hvis det endelig skal være, Kirsten. Ikke? Det er sgu da rigtigt nok. Ja. Så skal jeg altså lige have sendt de blomster til, få dem trukket tilbage til Thomas Koppel. Blomster? Nu. Jeg har sendt ham blomster her forleden dag. Hvor jeg skrev, du bringer min sjæl i flammer. Ja, så den er gået forkert, så. Det er da meget sjovt. Det er da pinligt. Nej. Kan vi ikke få Sissel til at annullere den ordre inden for Interflora? Jamen, det er da ikke sikkert, at han laver den kobling med det samme og tænker, nå, det er fordi, hun har taget fejl af sangtitlerne af mig og Kasper Winding. Det er da sikkert bare, han tænker da bare, nå, du bringer hans sjæl i flammer. Jamen, det lyder da som om, jeg er sjaskhammerne lider lige nu, så. Ja, det gør det lidt. Det kan jeg sgu da ikke have siddende på mig. Altså, det ender med, at Ritzau skriver en historie om det. Ja, det kan være. Nå, skal vi ikke... Nu tror jeg, vi har snakket sjov nok. Hvad er vi kommet til her? Ja, Rasmus, hvad er der på bloggis? Ja. Jo, vi har det der med... han er jo socialdemokrat Simon Kollerup. Ja. Ham, der har rettet en fejl der. Han har meddelt, at han ikke ønsker sin lejlighed, da han har fået stillet til råd af Christiansborg alligevel. Mm. Det tænker jeg, det kunne vi jo godt køre sådan en positiv historie på, faktisk. Hvad tænker du? Ja, at han ikke vil have lejligheden alligevel, selvom han har krav på den. Det er jo sådan noget, du plejer godt at kunne lide det der med, at du siger, at vi danskere, vi stiller så mange krav, men vi kan også godt frasige os nogle af alle de rettigheder, vi har, ikke? Tænker jeg. Vil du køre det som en positiv historie, at idioten har frasagt sig sin dobbelt husførelse? Ja, det havde jeg faktisk tænkt mig, fordi... Hvordan i alverden kan du se det som en positiv historie? Som noget, han har gjort godt, eller hvad? Ja, fordi han har jo ret til at beholde lejligheden. Han kunne jo blive ved med at få trukket penge for godtgørelse. Ja, ja, det har han da. Jamen, det er han da ret til. Ja, og så frasiger han... Så skide være med etikken og moralen i det. Jamen, han frasiger sig jo netop. Ja, det gør han sgu da bare, fordi det er blevet opdaget. Mm. Det er sgu da kun fordi, det er blevet opdaget, så kunne han sgu da have gjort det siden 2009, hvor han har fået de 30.000 kroner om året i skattefordel. Mm. Hallo? Mm. Han sidder og bor i en luksuslejlighed inde på Christianshavn. Ind i det dyreste område af hele København. Og så får han kraftedme også penge for at have et hus i Thy, og så også have en lejlighed, han har fået stillet til rådighed af Folketinget. Det er socialbedrageri, Rasmus. Og så vil du spinde det, som om det er en god historie. Han er jo bundkammerne korrupt, og han er kun ked af, at det er blevet opdaget, du. Den er måske bedre alligevel. Ja, tak. Den synes jeg, vi skal køre. Ja. Har vi andet? Jeg har noget med Morten Messerschmidt. Ja, hvad er nu med ham, den fine mand? Det er Morten Messerschmidt, der foreslår hjælp til verdens... Han kan både synge, og han kan klæde sig godt. Ja, men han foreslår... Han ved enormt meget om opera. Ja. Og han ved også, altså... Man ser næsten ikke nogen kommer hat mere. Bortset fra ham. Jamen, det er rigtigt. Og det klæder ham. Ja, men han foreslår jo at sende kopivarer, der alligevel skal destrueres til flygtningene i Syrien. Mm. Og det er jo selvfølgelig det er jo en god idé, kan ja, man sige. Ja, det er da i hvert fald en let holdning at have. Ja. Det tænker jeg også. For det kommer jo kraftedeme aldrig nogensinde til at ske. Nej.
Så den er helt gratis, er det det, der er historien? Ja, fordi så tænker jeg, så kunne man jo lige få et interview med nogen fra et eller andet modefirma, Louis Vuitton eller et eller andet, der ligesom... Hvad kaldte du dem? Louis Vuitton? Vuitton. Hvordan udtaler man det? Louis Vuitton? Ja. Louis Vuitton? Louis Vuitton. Louis Vuitton? Louis Vuitton. Sådan siger Ulla. Ja. Så kunne man lige få en udtalelse for dem, hvor de fortæller... Det må da også være hårdt for deres brand. Jamen, det er det. Men jeg tænker på, at vi vil bare gerne lige fange dem med bukserne nede, ikke? Hvad tænker du på? Det kan jeg godt lide. Ja, altså, hvis vi kan få dem til at sige, prøv at høre her, vores tøj, ja, som ikke engang er deres tøj, det er bare kopivare af deres tøj, ja. Det skal ikke sendes ned og hjælpe flygtningen, selvom det godt kunne gøre dem en tjeneste. Men tror du ikke godt, de ved, at det nok aldrig nogensinde kommer til at ske, og Morten Messerschmidt bare har sagt det, fordi det er en god, dejlig, gratis udtalelse at komme med? Jo, men skal vi pege på Morten Messerschmidt den her så? Jeg tænker, man kunne lægge den på de store multinationale tøjfirmaer og sige, de vil vel ikke have, at flygtninge rundt omkring i verden render rundt. Lave det store bussemandsansigt på de store modehuse. Ja, er det ikke sjovt, at lægge den på Morten Messerschmidt? Jeg kan også godt lide Morten Messerschmidt, han har aldrig gjort mig noget. Lad os se, hvor den fører os hen, Rasmus. Nogle gange så bliver man også nødt til at go with the flow i journalistikken. Mm. Så bliver man nødt til at se, hvad siger kilderne? Ja. Ikke også? Nu skal vi prøve at ringe til Louis Vuitton. Ja, hvordan er det? Vuitton? Louis Vuitton. Vuitton. Ja, lad os gøre det. Louis Vuitton. Oh. This call may be recorded for quality purposes. Thank you for holding. Det lyder meget sensuelt. Louis Vuitton Client Service. Good morning. How can I help? Yes, hello. This is Kirsten Birgit Schøtzgrads Hørsholm and Rasmus Brown calling from the Danish short radio newspaper. Hello. How can I help you? Hello, madam. We would like to talk to somebody who can give us a comment on a new policy that has been suggested here in Denmark by a very handsome politician called Morten Messerschmidt. He suggests that you should take all the fake Louis Vuitton clothes and send them to Syria. What do you think about that? In this case, it will be best for you to have contact with our head office. I'll be happy to provide you with a phone number. Yes, det har vi simpelthen ikke tid til. Give us a phone number, and Cecil will write it down. That's 0207 399 4000. But let me just ask you, what is your personal opinion about refugees walking around in fake Louis Vuitton? Would you like to see that? Sir, that is something which the head office will be happy to provide you But sure, you are allowed to have your own opinion. Are they not allowing you to have your own opinion down there? I can have my personal opinion, out of work, but I prefer to do it out of work, okay? But what if you see some cameras on a refugee camp and you say, oh, I have a bag just like that one? Sir, unfortunately, I don't have the time to deal with that right now. Oh, I would love to provide you... my opinion when excuse me, I did you just call that. Me did you just call me sir? Yes, sir. I am a woman. Oh, I'm sorry. I didn't get that with the tone of your voice. What is that supposed to mean? Oh, I'm sorry. I'm sorry. I'm really sorry. I am sick and tired of people always assuming that I am a man. It is very hurtful. Okay, is this the official policy of Louis Vuitton to think that men are women and women are men? No, not at all. So just to apologize for that again, I'm sorry about that. With the contact number I've just provided you, the head office will be really willing to give you a statement about what you have to say. All okay, right? Thank you very much. Thank you. Do have a lovely day. Goodbye. Jeg gider ikke at snakke med flere af dem. Det gider jeg simpelthen ikke at finde mig i, Rasmus. Mm. Det kan jeg godt sige dig. Ja. Jeg er blevet trådt på mange gange. Har du aldrig hørt det før med din stemme? Nej, det vil Gud, jeg ikke har. Nå. Og folk kunne godt lade Tine Bryld være i fred. Hun havde da også en dyb stemme.
Ja, det er da rigtigt, men altså, det må måske være... er det, fordi jeg igennem hele mit liv har råbt vagt i gevær for det danske folk, og det tager lidt på stemmen. Mm. Men når så skulle få sådan en sviner... Var det ikke lidt unfair at prøve at hænge den op på en receptionist, Kirsten? Det lød som om, at du ville have hende til at sige noget, bare for at du kunne få et citat frem. Er det så ikke bedre bare at opfinde et citat? Jo, det er det måske nok. Altså, man må da gå ud fra, at Louis Vuitton ikke har nogen interesse i at have flygtningen gående rundt i tøj, der ligner deres, ikke? På den anden side ved de jo også godt, at det nok aldrig kommer til at ske. Så hvad med, at vi siger... Nu slynger jeg bare noget ud. Ja. Skulle vi nu til at få ødelagt vores brand? Prusit! Åh, tak. Åh. Ja, okay. Du skal endelig ikke tænke på at holde dig fra munden. Jeg kiggede den anden vej, og ned i jorden og alt muligt. Er du klar over, at der kan være milliarder af små snotbakterier, der flyver rundt lige nu og ind i mit ansigt? Mm. Jamen, det er ked af. Undskyld. Hvad med, hvis vi siger, skulle vi nu til at få ødelagt vores brand, ved at flere tusind beskidte og undernærede flygtninge på flugt fra folkemord og render rundt i noget tøj, der til forveksling ligner vores? Det bliver en kold dag i helvede. Den er god. Hvad siger du til det? Den er rigtig god. Griner en talsmand. Så får vi også lidt af storkapitalen med. Stor grim fjes. Jamen, lad os gøre det. Stor kapitalisme, stor grim fjes. Mangler vi ikke lidt en vejrudsigt i dag, undskyld? Det er jo en fin vejr i dag. Lad os bare tage det med. Det kan folk da glæde sig lidt over midt i alt det her social bedrageri og store firmaer og gratis holdninger fra politikerne. Mm. Så lad os have en vejrudsigt med. Hvad har vi ellers? Der var det der med Simon. Jeg har altså set en mand, der kan vaske op. Du har set en mand, der kan vaske op? På min Facebook-profil. Ja. Karen sendte den til mig. Ja. Og det er altså... Det er altså en mand, der kan vaske op. Mm. Simpelthen så hurtigt. Og jeg synes, vi skal lægge den op på vores Facebook-side, så vi kan få... Du vil jo så gerne have det her med, at det genererer lidt. Ja, det vil jeg meget gerne, ja. Og hvad er vinklen på den? En mand, der vasker op. Ja, det er da en mexicansk mand. En mexicansk mand. Der vasker op. Han er fremmedarbejder. En fremmedarbejder. Men han kan tage fat. Ja. Og han arbejder med en vis stolthed, som man måske... Som nogle måske herhjemme... Mm. Kunne. Lad sig inspirere af... Måske lære noget af. Sjov vinkel. Rigtig god vinkel. Det kan folk måske diskutere på vores Facebook-side. Det er ikke nogen dum idé, Kirsten. Del og like. Del og diskuter. Del og like. Del og diskuter, ja. Kunne danske indvandrere lære noget af denne mexicanske mand? Præcis. Altid. Den er skidehamrende god. Vi er på om 2,5 minutter med nyhedsudsendelse, Kirsten. Ja, jeg er bare rolig. Jeg er gammel i går. Jeg kan godt lide at hoppe ind. Hvad med den der Morten Messerschmidt-historie? Vil det ikke være godt at få... Har du talt med Zenia Stampe om den? Men hun sagde bare, at hun synes, det var vigtigt, at man var god med hinanden. Det kan man jo ikke rigtig bruge til noget. Altså, jeg går ud fra, at hun støtter forslaget, ikke? Det hun er radikaler. Jamen, det plejer at være hende, der kommer med den slags sådan lidt nonsensforslag. Ja, det gør det. Jeg er faktisk ked af at se, at Morten han bevæger sig ud på den der. Hvorfor? Ja, jeg kunne sgu godt lide om du. Jamen, der gør der ikke noget om, at det er valgkamp. Altså, er det ikke bare meget normalt, at man kommer med sådan nogle tomme floskeløfter? Jo, men hvor ville det være dejligt, hvis folk holdt sig for gode til den slags, ikke? Mm. Hvorfor skal vi nu til det? Hvad vil folk bare sige, hvad de mente? Uha. Hvad så? Det vil være rart. Nå, hvad hedder det? Halvandet minut. Ja, der er masser af tid. Miau, socialdemokratisk pamper taget i social bedrageri. Det er en meget god overskrift. Ja, så ham tager vi. Og så har vi Morten Messerschmidt med kommentar fra Zenia Stampe og... Fra Louis Vuitton. Hvad er det der kryds- og bolletegn, du har hernede i teksten? Kryds- og bolletegn? Nå, ja, det er hashtag. Et hashtag. Hashtag? Ja, et hashtag, ja. Er det noget, man bruger? Ja, det er så, man kan se det. Så dukker det er det, man bruger på Twitter? Ja. Det hedder et hashtag? Ja, ja. Lige præcis. Jeg har brugt det, men jeg har ikke vidst, hvad det hed. Så er det ligesom et emne? Ja, ja. Hashtag? Hashtag, ja. Hashtag, og er det humanisme på dansk, eller humanism? Humanisme bare. Humanisme? Ja, vi er på om 30 sekunder. Havde du en vejrudsigt?
Jeg har sagt tørt vejr med nogen eller en del sol, som enhver kan se. Mm. Bare for at være sådan lidt fræk i det. Ja. I aften bliver det jo lidt køligere, som det jo gør. Og i nat bliver det endnu koldere endnu. Mm. Jeg kunne godt tænke mig, at folk selv investerede i deres vejrstationer, sådan så man ikke behøves at bruge tid og kræfter på at fortælle folk, hvordan det ville se ud, hvis de kiggede. Jo, man kan sige, hvis man har vejret, så slipper man jo også for at finde andre nyheder, ikke? Så det fylder jo også lidt. Vi er på om fem nu. Fem, fire, klar, parat, skarp. Og nu, live fra Radio 24/7 Studio i København. Her er den korte radioavis med Kirsten Birgit Schütz-Krets Hasholm. Socialdemokratisk pampertaget i socialt bedrageri. Kommunalordfører og socialdemokrat for Socialdemokratiet Simon Kollerup er blevet taget i at lænse statskassen for over 30.000 kroner om året. Penge Kollerup har modtaget for dobbelt husførelse, på trods af at han siden 2009 har boet sammen med sin kæreste i en luksuslejlighed på Christianshavn. Det er da en super ærgerlig situation, at det er blevet opdaget, men jeg har straks meldt til administrationen, at min dobbelt husførelse ophører, siger Simon Kollerup til den korte radioavis. På spørgsmålet om, hvorfor han ikke før har afmeldt ordningen, svarer en uforstående Simon Kollerup: jamen, det blev jo først opdaget i går. Det er gratis at være god. Morten Messerschmidt har fået en genial idé. Han vil nu sende konfiskerede kopivarer, der alligevel skal destrueres til flygtningene i Syrien, der desperat mangler tøj og basale fornødenheder for blot at kunne overleve. Hos den radikale senior Stampe er forvirringen dog total. Hun mener, at det plejer at være hende, der kommer med de godhjertede forslag, som aldrig kan realiseres. Det er vigtigt, at vi er gode venner, han udtaler senior Stampe, som altid har masser af gratis holdninger. Hashtag humanisme. Hos Louis Vuitton tager man dog Morten Messerschmidts forslag med ophøjet ro. Skulle vi nu til at få ødelagt vores brand ved at flere tusind beskidte og underernærede flygtninge på flugt fra folkemord render rundt i noget tøj, der til forveksling ligner vores? Det bliver sgu en kold dag i Syrien, jeg mener helvede, griner en talsmand fra det eksklusive tøjfirma. Og til vejret tørt med nogen eller en del sol, som hver kan se, og i aften bliver det lidt køligere, som det jo gør, og i nat bliver det endnu koldere. Bravo. Det er simpelthen skide lang. Ja. Den her, det er gratis at være god, som du har skrevet, den er en hel side. Kan du det for en kort nyhed? Nej. Den skal være kortere og skarpere. Ja. Det arbejder vi på. Vi stryger den til den sidste. Jeg tænkte lige på, om vi ikke lige skulle tale med... Ved du hvad, der er noget, jeg har tænkt på, Rasmus? Ja. Hvad tænker du på? Jeg har måske været lidt hård ved dig med din peps. Nå. Jamen, du har sagt undskyld. Jeg har ikke sagt undskyld. Jo, du sagde det. Jeg har sagt, at jeg beklagede situationen. Og derfor så var det også en stor glæde for mig i går, da jeg sad og hørte nogle gamle Anne Linnet LP'er i går. Mm. I går eftermiddags fik mig et glas. Og der var en af sangene... I går eftermiddags? Ja, søndag eftermiddag. Så du drak der? Jeg drikker ikke. Nej, men jeg fik mig et glas. Ja, ja, selvfølgelig. Jeg fik mig et glas. Jeg laver altid to cocktails. Ja. Inden jeg skal sove til middag, og så falder jeg i søvn, slummer hen, og når jeg så vågner, så står den anden parat. Ah, smart. Og hvad så? Så hørte du så noget? Så hørte jeg en sang, som jeg sådan kom til at tænke på din lille babs Iben om. Mm. Det er Anna Linde, vil du høre den? Ja, jeg ved ikke, hvad er der tid til det? Det er gospel, jeg elsker gospel. Gospel? Hvad skal vi lave søndag eftermiddag? Ja, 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 ja. Hvad skal vi lave? Der er meget, vi kan vælge mellem, men jeg vil føde et barn i eftermiddag, ja. Åh, ja, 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 det er det, vi skal. Åh, ja. Det er det, vi skal. Ja, ja, ja. Det er det, vi skal. Følg nu rytmen, Rasmus. Ja. Det er Nico Spiritual. Ja, det er altid en stor glæde for mig, når jeg opdager, at vi hvide kan tage noget af de sorte skulpturer og gøre det endnu bedre, end det var. Ja, ja. Hvad har det med mig at gøre, det her? Det er sådan lidt om at føde et barn, ikke? Om livet. Hvad skal man lave? Gør det til en hverdagsting? Søndag eftermiddag. Det virker som om, du gør lidt nar af mig, fordi jeg har fået et barn. Ja, i alverden mener du med det? Hvorfor skal du sidde og spille gospel for mig med Anne Linnet? Jeg ved ikke, hvad er det for noget? Det er da en herlig sang. Og så siger du, det er noget med mig at gøre og mit barn. Hvad? Ja, du skal da ikke blive sur over, at jeg forærer dig en musikalsk gave. En musikalsk gave? En gave til dig? Fra mig? Du kan da blive fri, hvis det er. Jamen, altså, det vil du måske hellere være. Jeg vil ærligt talt hellere have en undskyldning for, at du sådan efter mig og mit nyfødte barn. Fordi jeg overvejede et kort sekund at holde 2 ugers barsel, som alle har krav på. Jeg synes lige, du skal vente og se, hvor meget jihadist det barn det bliver, inden du begynder at tage så jeg meget forsvar. Det gider jeg simpelthen ikke at høre på det der. Nu går du over min grænse.
Du kan godt lade være med at sidde og råbe mig, du kammerat. Jamen, jeg vil ikke have, at du sidder og kalder mit barn for jihadist. Det ved du ikke, om hun er. Det gør du heller ikke, om hun Nej, er. Nej, det gør jeg ikke, men det er da det virkelig provokerende, det er da noget, der går ind og sover mig og støder mig, Kirsten. Og så spiller du Anne Linnet gospel for mig. Som, altså... Vil du komme med den undskyldning, vil du ikke komme med den undskyldning? Hvad? Tror, hvis du har glemt, at du har mere brug for mig, end jeg har brug for dig. Er du sikker på det? Fordi... Om jeg er sikker på det? Ja, for vi er på om et minut. Uha. Men, Kirsten. Uha. 45 sekunder nu. Ved du, om du har noget klar? Jeg kan sgu hive det ud af røven, hvis det skulle være du. Du kan ikke hive en nyhedsudsendelse ud af røven. Skal vi hvad? Det du kan da prøve. Det gør jeg da. Du skal ikke forberede dig nu, Kirsten. Det gør jeg heller ikke. Kig på mig. Jeg kigger på dig. Du skal ikke kigge ned. Jeg kigger ikke ned. Du skal ikke kigge ned med dine papirer. Det gør jeg heller ikke. Du er på lige om 20 sekunder. Så vil jeg gerne se, hvordan du klarer en nyhedsudsendelse. Det må du da gerne. Kan jeg da sagtens. 15 sekunder, Kirsten. Kig på mig. Så du godt droppe det, du. 10 sekunder nu. Du tror ikke, jeg kan? Nej. Nej? 5. 4. Og hvad så, hvis klar, jeg kan? Parat. Skarp. Og nu. Live fra Radio 24/7 Studio i København. Her er den korte radioavis med Kirsten Birgit Schøtzgrads Hasholm. Korridoren er alt for objektiv. SS formand Pia Olsen Dyhr retter nu en skarp kritik af finansminister Bjarne Corydons regnedreng, der efter hendes meninger forholder sig alt for objektivt til Liberal Alliances økonomiske udspil. Hun skriver i et følelsesbetonet debatindlæg i Politikken, at finansministeriet skulle have tunet regnemodellen ind på den danske virkelighed. Den korte radioavis har spurgt ekspert i retorik Tine Nebel, hvad det mon skal betyde, og svaret er, at Pia Olsen Dyhr mener, at Bjarne Corydon burde have kaldt Liberal Alliances udspil for noget ultraliberalistisk af socialt djævelskab. Den emotionelle SF-forkvinde understreger i en kommentar til den korte radioavis, at politik aldrig har handlet om at skabe rigtige resultater. Dansk Folkeparti vil nedlægge flygtningenævnet. Dansk Folkepartis udlændingefører Martin Henriksen kan ikke forstå, hvorfor asylansøgere skal have mulighed for at anke et afslag på asyl. Han kan ikke se problemet i at fjerne den sidste klageinstans, der står imellem flygtningen på flugt fra tortur og den visse død. Det vil naturligvis forringe asylansøger klagemulighed, men jeg mener ikke, at det er problem, udtaler udlændingeføreren til Berlingske. Og så er der godt nyt til forældre med uvorne unger. Nu blåstempler Pave Frans nemlig vold mod børn. Så længe man slår sit barn med en vis værdighed, så har du nu pavens velsignelse til at hamre løs på dine børn. Paven, der særligt elsker drengebørn, udtalte for nylig, at så længe man ikke nedværdiger sit barn med en vattet lussing i ansigtet, så gør man faktisk bare det en tjeneste. Ja. Det gik jo meget godt. Hmm. Så vil jeg... Så, her er min hånd. Kan du tilgive mig? Undskyld. Det var en god sang med Anne Linnet. Og, det var bedre. Ja. Det skaber jo unægteligt en lidt underlig stemning herinde. Ja, det gør det da. Men, ja, har du nogensinde set den film, der hedder Mytteriet på Bounty? Er det Danny Glover? Altså, næren for dødbringende våben? Ja, altså, afroamerikaneren. Nej, ja, det er ikke. Det er ikke, nej. Det igen. Yeah. Det er med Marlon. Marlon Brando? Ja. Nå? Det handler også om nogle mennesker, der får en god idé. Ja. En god idé til at vægte sig lidt. Mhm. Og måske prøve at stige lidt i graden lidt hurtigere, end man egentlig burde. Ja. Men jeg har sgu set for meget i det her spil her, Rasmus, til ikke at se sådan noget komme meget langt væk fra. Ja, ja. Nej, men det var heller ikke, det var ikke for at prøve at sniløbe eller noget. Jeg synes bare, det virkede lidt provokerende på mig, at du sådan her hele tiden er efter mig. Jeg er ikke efter dig. Jamen, nu spillede du det der gospel der, ikke? Men, ja, ved du hvad, jeg synes, vi skal prøve at høre det en gang til. Nej, det behøver vi ikke. Hvad skal vi lave søndag eftermiddag? Ja, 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 ja. Hvad skal vi lave? Der er meget, vi kan vælge mellem, men jeg vil føde et barn i eftermiddag, ja. Åh, oh, ja, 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 det er det, vi skal. Åh, oh, ja, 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 det er det, vi skal. Åh, oh, ja, ja, det er det, vi skal. Et barn i eftermiddag. Mm. Skal kan du synge med, Rasmus? Ja. Ja.
Hvad skal vi lave søndag? Vi kan dele med en yder et barn i eftermiddag. Ja. Det er det, vi skal. Barn eftermiddag. Kan altså også bare lægge et puslespil, hvis det er. Ja, vi ses i morgen, Kirsten. Tak for...